til mange, jeg har tænkt meget på hans og til det her og mange chimange. Og jeg ville jo godt give mit besøg med, men jeg vidste så godt, at det stod på hende, at det stod rundt i kø for at komme til at udtrykke hans. Men jeg havde alligevel en lille en indeni, som sagde nej. Jeg må ligesom sige et par ord. Så vil det være, hvad skal jeg sige? Jeg vil lade striblen tale og øjet det blotte se. Lad os ja. Jamen, jeg har smidt min tale væk. Jeg vil bare sige, der sker et mirakel en dag. Og jeg vil ønske for denne aften, at vi mindes hans, at denne skive, der er blevet lavet den her forbindelse, vil nå videre ud og nå de nye generationer. Det trænger vi til. Og jeg savner dig, Hans. Du var min bedste ven. Men du var altid på vej. Hej med dig.